vi tæller. 2, 30. Nej, det er højere. 4, 5, 6. Du skal bare løbe ned og i målet. Ja. 14, 15, 16. Du må ikke sige noget mere. Hurtigere! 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 100 minutter endnu. Hurtigere! Det er galt! Spurgt, Kjær. Jeg kan bare mærke, når det kan jeg bagefter! Jeg kan bare mærke, når den er ved at på et tidspunkt løb jeg baglæns. Hvad sker der for min krop? Ja, det er min baglæns. Just det, sådan her. Og så lige pludselig begynder jeg bare at skrige. Ja. Hurtigere! Nej, du skal ikke gå væk, Signe. Trine! Hurtigere! 12. 13. Jeg er blevet dårligt nu. Den mig bagefter. Begyndt! Løb nu! Bare spurgt videre! Spurgt! Jeg vil tisse i bukserne. Jeg skal også være fisk. Kæft, det er langsomt ud. Løb jeg egentlig hurtigt? Okay. Jeg løber så. Ja, hun havde kigget der. Ja. Ja, mål. Begynd! Gud har et spæt og ben for ham den igen. Michael, han er sjov, ligesom kan. Det er totalt spasser. Ordentligt skævt. Jeg kan slet ikke. Nu! Begynd! Bare lidt videre! Løb, Michael! Løb som vinden! Ej, nu er det buske. Jeg kan ikke finde ham. Nu er det buske fucking lort. Det bliver klar, Michael. Du tæller. 3. Kom nu. Du tæller. Tæller du? Jeg har noget på kinden her. Det er helt sort. Lad være. 27, 28, 39, begynd! 39. Løb nu! Bare løb lige ud! Fuck, du er hurtig, mand. Hun er allerede over i den anden ende. Fuck, du løb langt. Længere. Foran! Nej. Ja. Helvede. Se hvad jeg tager. Jeg kan få den hele vejen op. Og så Høj, så brækker mig om lidt. 27, 28, 39, 40 nu! Prøv at se, hvordan du løber. Godt på os! Hun falder bare det sidste smør. Kom nu op! På os. Ja. Helvede. Og den tommelfinger er sådan noget. Jeg har sagt til mine forældre, at jeg gider på fitness. Hvad sagde I? Jamen, okay, så må du altså finde noget andet. Ja, Kasper.
Der er 5 minutter igen. Ej, kan jo Ja! gøre det hurtigere. Nej, Kasper, nej. Du filmer